Det er helt spontant. Det skal vi øve mig på tysk. Nej, I får den på dansk. Okay. Jeg er glad for, at I er kommet alle sammen. Tusind tak, fordi I gad at komme. Det er første gang, jeg sådan prøver at lave sådan en lille fest til min fødselsdag i rigtig, rigtig mange år. Og planen er jo så nu, at I skal råbe op med en eller anden sindsstemning, som jeg skal være i, mens jeg holder den her tale. Jeg vil gerne starte med ved Sara, så I må gerne vælge en sindsstemning. Sara, for helvede da, ikke engang jeg mødte dig første gang, og så tænkte jeg bare, ej, du sidder bare der, og jeg nassede bare og smøger af dig, ikke også? Og det var fuldstændig vildt, og du sagde bare, at det var bare ikke noget, jeg skulle gøre, for den eneste grund til, at jeg gad at snakke med dig, det var, at jeg skulle have smøger af dig fuldstændig vildt. Men så fandt jeg bare ud af, at du var bare pisse fed, og vi sad der på Roskilde, ikke også? Og lige pludselig så sad vi dernede ved det der æg, og så fandt jeg ud af, at du var hun, og du var to, fedt! Hvad siger du? Bedøvet. Der gik vi ind på den der skole, ikke? Jeg kan huske, hvad den hedder. Og så er der så tænkt, at du lille kraftedeme danseren. Og så sagde jeg det til dig, at du lille kraftedeme danseren, sagde jeg. Og så sagde du, hvem er danseren? Og så tænkte jeg bare sådan, fuck mit liv, jeg ligger med at dø. Og så fandt jeg ud af, at der var en grund til, at du ikke vidste, hvem danseren var. Ny sindstemning, her tror jeg. En menneskelig noget. Forelsket. Din stemme. Amen altså, du skulle ikke rende ret mange gange rundt om min seng, kan jeg godt sige dig. Jamen, jeg har jo sagt, hvis du elsker bare... ikke videre, så bare sang samtidig. Når jeg var i nærheden af dig, så følte jeg blomster og regnbuer og små søde ponyer. Og jeg synes, det var så dejligt, at vi boede så tæt på hinanden over på kollegiet, fordi vi bare lige kunne stikke sammen den, når vi lige havde lyst til det. Synes, det var så dejligt. Tak, fordi jeg får lov at fodre dine fisk. Fordi jeg lagde alle kunder på tur med din hund. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Næste. Skuffe. Lasse. Jeg bliver nødt til at sige det. Der er ikke mange mennesker her i livet, der har skuffet mig så meget, som du har. Jeg er virkelig ked af at sige det. Men nogle gange, når jeg troede, at vi skulle på cykeltur, og at vi rigtig skulle hygge os, hvem var det, der bare ikke kunne hygge sig på den her cykeltur? Det var dig, fordi der bare var alle de her reparationer i vejene, som du skulle hen over, og jeg skulle høre om alle de fucking reparationer, der var hele vejen ned på den her cykeltur. Aldrig har en kort tur føltes så lang som sammen med dig. Men på trods af det, jeg siger det bare, jeg elsker dig stadigvæk, Lasse, men det er lidt svært at komme over. Nu ser jeg en stemme. Thomas, du ved godt, hvad vi har sammen, ikke? Ja, det er godt. Det snakker vi godt om, men det er godt. Det er fuldstændig fantastisk. Jeg er så glad for, at I har mødt dig. Det er virkelig fantastisk. Der var syv. Hvad siger du? Det var syv. Jeg ved faktisk ikke, hvor jeg snakker om det her. Jeg tror ikke, jeg magter det. Den måde, jeg er ikke helt sikker på, hvordan jeg skal forklare det her for dig, James. Altså, kan ikke bare lade det ligge? Jeg tænker den her måde, hvor du sad og drak små sure, ikke også? Jeg kunne bare mærke, jeg kunne ikke følge med. Det er virkelig, virkelig ked af. En datter på 17 uger. Hun var meget bedre til det her, end jeg var. Det var så nej. Jeg har tænkt på, jeg skriver et brev til dig, når jeg lægger mig i graven. Det er helt sikkert, ikke også? Det kommer til at stå. Det er din skyld. Det overgår jeg ikke. Næste. Mulvål. Ja, fuld. Hvad fanden rækker med mit glas? Der var det. Jeg tænkte, skål, Johanne. Det sidste pølse i mig.
ting. Jeg hader, når hun gør det. Jeg er virkelig det der pres, der ikke også? Det er bare dig hver gang, ikke? Ja, ja, det er fint nok, ikke? Fordi du kan bare se så smuk og lækker ud. I også prøve lige at se, hvad der sker. Ej, det er næsten ikke til at holde til. Fuck, jeg kan ikke klare det. Åh, ja. Jamen, det er næsten, altså, man kan bare mærke pusten, den også. Det er utroligt svært at bare... Fortæl dig, hvor meget du... Er nogen, der har en spand? Vil du give det til, hvad hedder det, Tina? Og så taknemmelig. Taknemmelig. Line. De gange, jeg har siddet nærmest på skødet til dig. Og du bare har været der for mig. Jeg kan ikke fortælle dig noget til, men ja. Det er virkelig... Jeg er så glad for, at du er i mit liv. Det er jeg virkelig. Og jeg vil ikke kunne undvære dig på nogen tid. Og nu er talen færdig. Det var en god tale. Ej, det bliver fandme sjovt at se.